Vi sidder her i et rum, som er hjem for en familie på 5, hvor at faren er invalid, han kan ingenting. 3 børn, hvor at den mellemste pige er handicappet, og de er altså under 10, og moren laver det hele, og der er en ubeskrivelig lugt herinde, der er rotter over det hele, og det er ikke... Og de holder, bliver bare holdt i live. Altså, der er ikke nogen fremtidsudsigter, som der er nu. Altså, der er ikke, det er helt stagneret. De har ikke betalt husleje. Han lover, han kommer til at betale den husleje på et tidspunkt, men det kommer ikke til at ske. Han siger, tidspunkt, så går det her. Han siger, hans, en, altså hunden har liv, som er mere værdig end hans. Og han kan ikke drømme om noget som helst andet end bare en bedre fremtid for hans børn. Og han ville ønske, at han var død i den bilbombe. Den eksplosion, som han mistede benene under for 4 år siden, fordi det er bare en kamp.